Så er der simpelthen pakket til Berlin Halvmarathon. Jeg glæder mig. Det er på søndag. Det løber af stablen. Så lad os komme til lufthavnen og flyve afsted imod Berlin. Det første tog, det missede vi, så vi må lige vente 10 minutter på det næste. Sådan er det. Heldigvis så går det hurtigt. Det er bare 10 minutter. Der går ikke 10 minutter. Prøv at læse her. Det er en glædelig overraskelse. 2 minutter. Det er så også et meget lille tog, men det brokker vi os ikke over. Det kom hurtigere, end vi regnede med. Det kører jo på skinner, det her. Så er vi simpelthen kommet ud i lufthavnen, og der er 50 minutter til flyveren, den afgår, og den holder faktisk allerede derude. Eller det er nok egentlig ikke den, fordi vi skulle flyve med EasyJet, og det er et Ryanair fly. Jeg ved ikke, er de ejet det samme? Det ved jeg sgu ikke. Men i hvert fald, så flyver vi lige om lidt mod Berlin. Og det er en relativt kort flyvetur, så jeg ved ikke, hvor mange snacks jeg får spist op i den flyver, eller drukket te. Jeg kan godt lide at drikke te, når jeg er ude at flyve, men nu ser vi, om de har det overhovedet. Jeg glæder mig lidt til at komme fra Danmark af nu, fordi det er altså en lille smule koldt her i Berlin. Der er næsten 20 grader, og det er dejligt. Så kom vi herind. Og det er simpelthen deres teudvalg. Ikke det mest spændende. Men derfor så skal jeg stadig have en kop, for det er godt at være hydreret, så det bliver en grøn ting. Så er der te. Det er jo fordi, vi lander allerede. Vi har fløjet 25 minutter. Men Berlin ligger jo heller ikke så langt væk, kan man sige, så det er jo ikke helt så overraskende. Så kom vi altså også af flyveren, og vi har en lille smule travlt, og det er fordi, vi skal til et fotoshoot med Top for Running, og vi skulle være der klokken 4, det vil sige, vi har 45 minutter, så en lille smule travlt. Selvom det regner lige nu, ej, det støvregner, så er det ret varmt, altså det er 17 grader, så jeg har det lidt varmt med en langærmet på, men når det så regner lidt overskud, så er det faktisk ok. Vi står ved punkt nummer 3, og det er lige her vores Bolt-chauffør, han gerne skulle samle os op lige om lidt. Han har lige ringet til mig, men det var lidt svært at finde ud af, hvad det egentlig var, han mente, så jeg håber, det går. Den bil måtte godt have hentet os i stedet. En lille Lamborghini. Så fandt vi altså også vores Bolt-chauffør. Så nu er vi på vej mod hotellet. Så kom vi hen til hotellet. Og klokken den er altså 3 minutter over 4. Så de burde jo sidde der. Og der er ikke nogen. Så må det ikke, at vi lige kan nå fisse op og lægge vores ting. Og så komme ned igen, og så passer pengene alligevel. Det regner også, så måske det er derfor, de har udskudt det lidt. Hun skal ikke slå sit hoved den her gang, fordi at det står der op fjernsynet. Kirstine snakker med hendes farmor nogle gange med at lave en video til hende. Men som hun sagde, kig lige rundt. Der er ingen fjernsyn, jeg kan lave hul i hovedet med. Så jeg tænker, jeg er good to go til i morgen. Her kan vi faktisk også se, at det er programmet, vi skal igennem fredag, lørdag og søndag. Og så i dag det er det lidt en bonus. Altså det her fotoshoot, så lad os hoppe afsted. Vi har et minut, til vi har lavet en ny tid, til vi skal mødes dernede. Det er altså en brækket hånd, det der. Sidste gang, vi var ude at løbe sammen, der havde han noget med hoften. Nu har han kommet tilbage. Nu har han fandme brækket hånd. Den fjerde, jeg ved ikke, hvad man skal kalde det, men så nu er der altså med en brækket hånd. Så kom der altså endnu en dansker, Mohammed. Vi har også løbet med ham før til til CBH Shakeout Run. Han var også hernede i Berlin. Så og Nico er kommet. Det er jo deres tyske social media manager. Han lægger ud på alle de her forskellige platforme, der er. Om det er Italien, Tyskland, Frankrig, Danmark, you name it. Alt det, der er på Top for Running og de forskellige kanaler. Det er altså Nico, som
sidder og smider det ud. Så han har også vist mig noget meget smart. Der er jo sådan et social media management tool, hvor man bare kan lave et post, og så siger den bare brum, og så har man postet til alle platforme. Det er så smart. Det er i hvert fald en tidssaver. Nu mangler vi kun Timo, som har produkterne, vi skal have på. Altså sko og tøj, og ingen ved, hvor han er, så nu er klokken 4:30, så det var ikke, fordi vi havde travlt. Jeg kan ikke vise jer, hvad der er nede i kassen lige hernede, men der er 1, 2, 3 par sko, og så er der en masse tøj. Det releaser ikke før i juni, så man bliver nødt til lige at være på the lookout for, hvornår det er. Det er Altra og Missouri, som det er for. Jeg ved ikke, om jeg fik sagt det rigtigt, men det er Mizuno, som det er. Jeg kan desværre ikke vise jer dem, men de er faktisk ret fede. Altså, det er jo ikke rigtig noget, jeg gør mig i, men det er altid meget sjovt at se, hvordan de laver sko. Det er ikke helt meget, vi kan vise fra. Skoene, det er nok det vigtigste. Det kan vi ikke vise, fordi det er prototyper, der ikke er releaset endnu. Tøjet er også nyt til en ny kollektion, som vi ikke helt kan vise, men nu har jeg lige set det første. Det her, det måtte vi godt lige vise. Men det er lidt svært at filme, fordi som sagt, vi kan ikke rigtig vise jer alt det, der er her. Men vi har hoppet ind i et lille smule læ, fordi det er altså begyndt at regne lige nu. Og klokken, den er 5:20, og jeg har lige fundet ud af, at jeg skal have kebab i aften. Så der er et lækkert kebabsted hernede, som vi er blevet anbefalet. Det skal vi ud og spise på i aften, og jeg glæder mig allerede. Nu er det blevet Kirstines tur, der skal fotograferes. Nu laver vi single running shots, så jeg tror, hvis jeg ikke tager meget fejl, at de skulle løbe. Ja, ja, prøv at se, hun er lige herovre. Og nu kan jeg ikke zoome ind. Ej, lidt kan jeg godt. Der er de altså, så jeg tror, Kirstine skal løbe derovre, hvor hegnet er, og så skal de lige have taget nogle billeder. Jeg tænker godt, at jeg kan lægge den video ind, fordi hvis man zoomer ind og tager screenshot til sådan noget. Jeg håber ikke, man kan se skoene, men så er det bare vores hemmelighed. Og næste gang, så er det altså mig. Så er vi i gang igen herovre. Jeg kan ikke filme længere ned på Kirstine, men det er altså sko, der bliver filmet. Vi er færdige lige om 20 minutter. Så skal jeg ud og have noget mad. Og så er det altså min tur. Nico er i gang, og skoene er altså hernede, så der bliver givet gas. Ikke også, Nico? Yep. Yes, sådan. En god udsigt. Vi er blevet færdige med vores fotoshoot, og vi er på vej ned til Mustafas Gemüse Kebab. Det er der, vi skal spise aftensmad i dag. Og Francesca, som også er arrangøren af fotoshootet i dag, og egentlig generelt hele turen her, hun sagde, at det var god kebab, der var dernede. Så nu glæder jeg mig, og jeg er en lille smule fortrøstningsfuld, fordi at, jeg har hørt, at tyskere hernede, de skulle være gode til at lave kebab. Det var hernede de bedste kebabs, de bliver lavet. Og jeg glæder mig. Som det altid er, når Kirstine vælger mad, så skal man tit og ofte stå i kø. Hele den række mennesker står alle sammen i kø til at komme ind til den lille skurvogn, som åbenbart er Mustafas Gemüse Kebab. Der står 7 mennesker derinde. Det skulle åbenbart være den, altså en af de bedste kebabs i Tyskland. Og det kan godt ses på menneskemængden, så hold nu op. De tager selvfølgelig kun kontanter derhen, så jeg lige hopper ind i en vekselautomat for at hæve lidt penge, så vi kan få den gode kebab, vi har snakket om. Hvad man ikke gør for det. Så er aftensmaden altså serveret. Jeg siger bare, Mustafas, hvad var den hed? Gemüse kebab. Den kan altså anbefales. Mm. Det var i hvert fald køtiden værd at stå og vente. Nu skal Kirstine og jeg hjem på hotellet. Ej, vi skal lige op og købe lidt snacks, men det er jo til i morgen og lige efter race day. Og i aften for den sags skyld. Så skal vi nok spille lidt kort hjemme på hotellet. Slap af, og så er der en helt ny dag foran os i morgen. Så det er også med at få en god nats søvn her. Så jeg tror egentlig også bare, jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Selvfølgelig like videoen, subscribe til kanalen, så I ikke går glip af videoerne i morgen. Selvfølgelig på søndag, race day. Og så ses vi bare i morgen. Hej.